Olsen, den første nat på hotellet, hvordan har det været? Jamen, vi kom jo forholdsvis sent hjem fra eller hjem til hotellet og fik noget aftensmad, så det blev sent, men det har været godt. Vi har hygget os alle sammen og kom lidt for sent i seng, synes jeg, så vi har ikke sovet så meget i nat, men det vi har sovet, det har været godt. Det er nogle gode senge, vi ligger i. Og hvad skal vi nu? Jamen, det ved vi ikke rigtigt. Daniel Fefvejen har en overraskelse til os her fra morgenstunden af. Jeg kan se, at vi er på vej ned til stranden, så jeg går og er lidt bange for, at vi skal ned og løbe ned på stranden. Men nu får vi se. Træningskamp ud af to, og det vi skal øve i dag, det er, at vi skal øve noget opspil nedefra, og så skal vi selvfølgelig igen ud og prøve at stå rigtigt på standardsituationer. Jeg var selvfølgelig ikke tilfreds med, at de scorede på os på hjørnespark sidste gang. Det er noget, der virkelig går mig på. Så standardsituationer, de skal sidde lige skabet. Det kommer de også til. Jamen det vi skal herude i dag, det er, at vi skal møde Sultan, FC Sultan tror jeg det hedder. Det er jo altid spændende, når man kommer ned på nye omgivelser, i hvert fald forfatningen holdet det er i, man skal møde. Vi har en guide, som sørger for, at holdene er nogenlunde på niveau med vores, men det er jo stadig ikke til at vide. Så jeg forventer, at vi skal ud og løbe nogle kilometer i dag, og så forhåbentlig på de gode baner, der er hernede, få spillet nogle rigtig godt passingsspil, som er en af de ting, som vi rigtig meget prøver at øve hernede. Daniel Hartmann, træningslejrens første træningskamp. Hvad synes du? Men det var dejligt at komme i gang. Ja, vi havde lidt tunge ben, lidt flyben, eller hvad man kan kalde det. Og vi forventer måske lidt for meget hinanden, og det er jo egentlig dejligt nok. Så første halvleg går ikke, som det skal, men vi får løbet nogle meter, vi får snakket lidt sammen, og vi får løst nogle problemer og set nogle muligheder. Så man kan sige, nu skal vi lige sove på det, så er det måske egentlig fint nok. Og så vinder vi så anden halvleg, og tror egentlig også, vi vinder kampen. Så det er bare bonus, men ikke noget, vi kan bruge til noget. Det var kilometer i benene og lidt boldberøring, og nogle af de ting, jeg snakker om. Så jeg synes, jeg er godt tilfreds sådan overordnet set.